Ja, her så det første billede, som gerne skulle tage sig godt ud over på facaden derovre. Og man kan sige, at jeg har lidt af et problem her med hensyn til størrelsen af billedet og længden med hensyn til, hvorfra videoen den skydes, så detaljerne de udbliver lidt. Så jeg må gå lidt tættere på billedet, men det her billede kan I se er en stor mængde af mennesker, og det er rent faktisk den samme person, der glider igennem billedet. Det jeg ønsker at beskrive og male i det her billede er sådan set fokuset på barmhjertigheden, eller fokuset på fokus, kan man sige. Det at være til stede, hvor man som i det første øverste billede ser moren holde barnet og være opmærksom på barnet. Og hvis man bemærker hendes store hænder her, så vil man kunne se, at der er ikke nogen som helst mulighed for, at det lille barn skulle kunne falde ud af den her trygge favn. Og brystet er jo så igen sådan en lille spidsfindig symbolsk understregning af billedets titel med hensyn til barmhjertighed. Så barmen her fremstår ikke som værende motiv for fødekanal eller madkanal for barnet, men mere symbol for, at man ligger i den trygge favn, fordi den skal ikke være funktionel, favnen. Den skal være, som billedet er beskrevet, barmhjertig, og det er det fokus, jeg skal ligge på. Og i det lille barn er det jo meget, meget nærliggende at være meget opmærksom og meget, meget orienteret om at gøre det så godt som overhovedet muligt. Så jeg tror på, at alle spædbørn, de virkelig har mærket den her effekt og varme og tryghed. Armen, der lader sig glide over i den samme person igen, hvor man kan se, at barnet her er blevet lidt større, hvor at grebet ikke er så underliggende, men mere støttende til siden, og man lader også grebet gøre muligheden at give muligheden for, at benene her, barnets ben hernede, kommer frem og fri. Barnet er ikke fanget på noget som helst, på nogen som helst måde, men barnet er holdt trygt i sin opvækst. Og hvis man ser de her små røde plamager, som er kørt ud på arm og ben, er det ikke blodigt? Nej, det er faktisk dermed den her modermælk og med den her opvækst, man som barn også lærer at sætte pris på trygheden. Og at den bliver en del af sin egen krop. Eller personen her glider så videre igen i armen til en endnu større, hvor man så for første gang ser her moren eller kvinden. Det kunne for så vidt også godt være manden, blot med nogle lidt større bryster. Men her ser du barmen totalt fri, og det vil sige, at personen her er frigjort i forhold til barnet, og barnet, som ligger hernede, egentlig ikke har et behov for at være så tæt på moderen eller den kærlighedsgivende, men alligevel og mere end nogensinde måske have et behov for at være i trygge hænder, hvor man kan se, at her er kroppen og benene frigjort. Armen hernede på det lille barn er konisk udadgående, og det er sådan set det eneste legemsdel fra barnets her igennem den her proces, der går ud af billedet. Og hvis man bemærker, så kan man se, at malingen her og armen er konisk udadgående, og det vil sige, at med al den tryghed og varme og kærlighed, man som person har fået i sin opvækst, tror jeg på, at man er klar til at give den videre, og derfor er det symbolistisk malet konisk udadgående. Man ser også, at hele billedet her er malet på en grøn baggrund. Det er jo selvfølgelig, fordi det skal matche Jyske Bank, og dog ikke. Nej, her er der nok, det kan også være, at Jyske Bank har valgt en græsplæne, hvor man fornemmer, at alt et eller andet sted er dejligt,
det er håbfuldt, det er skønt. Der er ingen forstyrrende elementer i baggrunden. Så jeg mener, som sagt, at det fokus, vi bør have på, på vores børn og i øvrigt på vores liv, er simpelthen at tage den her opgave om at være så nærværende, som man nu kan være den største prioritet og være det største fokus for at skabe, man kan sige, livets træ, og det vil man faktisk også kunne se rent opstillingsmæssigt her, at man har en bærende kvinde, der ligesom folder sig ud i de to andre og bliver et frugtbart træ. Så jeg vil appellere til alle omkring at kysse og kram og bruge så meget af din tid på dine børn, fordi det er ligesom dem, det hele det drejer sig om. Det er dem, der skal forme verden. Og med al den gode opmærksomhed og kærlighed og tryghed, man måtte have fået på sin hjemmebane, der tror jeg på, at man er meget, meget mere beredt til den her krig, som vi alle voksne i hvert fald ved, at livet kan bringe en. Så billedet er barmhjertighed med fokus og meget, meget stort fokus på at være der for sine små igennem hele livet.